alle sammen. Jeg har lidt på hjerte, som jeg gerne vil dele med jer. Og det er for det første, det er ikke så mange, der er bevidste omkring, hvad vi spiser. Som går op i, hvad det er, der er i vores fødevarer, vi spiser. Det er meget sjældent, at nogen, der kigger på varedeklarationer, hvad vi er ude at købe ind. Der er en masse tilsætningsstoffer og E-nummer i forskellige fødevarer. Det første, som der ikke er godt for os mennesker overhovedet, som vi kan nedbryde, det er aspartam. Det er udvindelse af genmodificerede bakterier. Når det er, du indtager det, så omdannes det til træsfedt, når det overstiger 30 grader, og din krop er 37 grader. Det går ind og svækker vores bevidsthed. Det går ind og gør sådan, så vi kan se klart. Det kan give os metanolforgiftning, hvis vi får for meget af det. Men det kan ske når som helst, fordi vi alle sammen er forskellige, så vi kan reagere meget forskelligt. Der er 92 forskellige bivirkninger på aspartam. Aspartam det er faktisk et sødemiddel, som søder 180 gange mere end sukker. Og det er lort for dig. Det er i over 6.000 produkter, der er på markedet. Det har lidt forskellige betegnelser. Det første har er, at det navn er aspartam, NutraSweet og E951, som er aspartams enorm betegnelse. Så er der phenylalanin, og indeholder phenylalanin, det er de forskellige betegnelser for, når der er aspartam i produkt. Det findes i saft, det findes i medicin, det findes i børnevitaminer, det findes i drikkevarer. Det findes i rigtig mange ting. Miracle Whip. Ja, jeg kunne snakke om det i al evighed. Men det her det er også bare mere en advarsel til dig, der sidder hjemme. Og ikke så bevidst omkring, hvad der er i, men egentlig tror på, hvad producenterne siger, at det er godt for dig. Mange siger, at aspartam er rigtig godt, hvis du gerne vil tabe dig. Fordi du ikke tager på af det, men du tager på af det. Og der er mange, der forstår. Og ja, det er kraftfremkaldende. Det er gift for din krop. Og jeg vil være så glad, hvis det er, at bare en vil lytte til, hvad jeg har at sige omkring aspartam. Også sådan, så I kan gå hjem og tjekke det derhjemme, om det er jeres egne produkter, I har derhjemme. Især at passe på jeres børn, hvad I giver til dem. Aspartam findes i næsten alle sukkerfri og lagprodukter. Prøv at tjekke jeres saft derhjemme, jeres medicin, jeres børnevitaminer. Prøv at tjekke det ud og undersøg aspartam selv, hvad det er, det gør ved jer. Jeg har researchet det rigtig, rigtig meget. Og der er masser inde på YouTube, du kan gå ind og kigge på omkring aspartam. Jeg oplyser folk om det næsten hver dag inde på min profil inde på Facebook. Og så står jeg inde på Christiansborg en gang ude til oplyser for at stoppe det her vanvid i det her, der staten har godkendt aspartam til at blive tilsat til vores fødevarer. Er det i orden, at det er så meget gift, som jeg har snakket om? Det har jeg fortalt til jer. Man kan blive blind af det. Jeg forstår ikke, hvordan det kan være godkendt og være godt for os. Det er gift. Og jeg håber af hele mit hjerte, at I vil hjem og tjekke det og vise den her video til nogle andre, som I kender. For det her, det... Jeg ønsker, at I alle sammen lever længe og ikke bliver syge af det her aspartam. Så jeres børn, vi skal redde jeres børn, vores børn. Og husk at kigge på etiketterne på jeres fødevarer, inden at I køber dem og giver dem til jeres børn og til jer selv. For mere info, så kan I gå ind på min aspartam-gruppe på Facebook. Den hedder aspartam -den apostrof søde apostrof
dræber, udtræk. Så har jeg en Facebook-side, der hedder Aspartam, eller der hedder Oplysning om Aspartam, som jeg også kunne kigge på for mere info. Det er sådan i dagligdagen, hvor jeg går ind og informerer omkring, hvilke produkter, som der, hvor der er aspartam i, hvad det gør ved jer, og så videre. Det er mere sådan, så der er oplysning til jer folk, som der gerne vil vide lidt mere omkring, hvad aspartam er. Men tjek det op, og så vil jeg ønske jer en rigtig god aften, og jeg håber, at I har hørt mine ord. Tak. Hej.